I oktober 2013 præsenterede vi en ny og banebrydende metode til at bringe forandringsprojekter sikkert i hus. Modellen hedder Improvability. Den er et resultat af et omfattende forskningsprojekt, der er gennemført i et samarbejde mellem IT-universitetet, Delta og 4 finansielle virksomheder. Vi fangede et par af indlægsholderne og deltagerne for at høre deres mening om Improvabilitys evne til at forbedre forandringsprojekters succesrate. Improvability vil simpelthen drive forandringer igennem enhver organisation med sikkerhed. Det kommer til at forbedre succesraterne dramatisk for alle projekter. Jeg synes, det har været spændende at få en helhedsvurdering på, hvad der skaber forandringer. Improvability er resultatet af et meget stort forskningsprojekt, som vi har kørt sammen med IT-universitetet og 4 finansielle virksomheder. Og det vi har fundet frem til, det er en model og en metode, som indeholder en række parametre, der er bestemmende for succes og fiasko i forbindelse med gennemførelse af et forbedringsprojekt. Og det har nu vist sit værd ved at blive set i en ISO-standard. Statistikkerne har igennem 20 år vist, at 2/3 ud af 3 projekter fejler, og det har vi ikke kunnet ændre noget ved i alle de her år. Selvom vi har implementeret metoder som Prins 2 og CMMI nede i projektet. Det er første gang, jeg ser en model, som lægger sig ovenover projekterne, og som jeg virkelig tror kan gøre en forskel. Og der er de her processer, vi har forbedret. Det er faktisk kun 1 ud af de 20 parametre. Og så er der jo ikke noget mærkeligt i, at vi ikke har kunnet ændre statistikkerne. Det tror jeg, Improvability kan gøre. Med Improvability kan vi identificere lige præcis den strategi, som passer til organisationens evner til innovation og forandring. Ja, nu har vi jo i årevis investeret næsten udelukkende i det enkelte individ. Og der er mange flere ting, der skal til for at projekter med forandring og innovation får succes. Og det her handler om organisationens evne til at håndtere og bære et projekt igennem med succes. Jeg har fået nogle gode ting til eftertanke. Noget, som jeg håber på at få med hjem, da jeg læste invitationen, og som jeg faktisk synes, jeg fik. Nemlig et udvidet apparat til at kigge på, hvorfor går det godt, hvorfor går det dårligt, når vi laver vores store forandringsprojekter. IT-støttet eller ikke, men typisk med IT. IBteams rolle er, at vi er det første konsulenthus i Danmark, som har mulighed for at tilbyde det her til alle vores kunder. Og det kommer til at skabe fantastisk glæde for alle de organisationer, der har valgt at arbejde med IBteams.